Søpølserne, eller søagurkerne, som de også bliver kaldt, fordi de kan ligne lidt agurker i formen. Det er virkelig nogle besynderlige dyr, og der findes over 1700 forskellige arter af søagurker. En af søagurkerne ligner dog slet ikke en agurk. Det er søæblet, der som navnet antyder ligner mere et æble. Det er nemlig rundt og rødt i formen. Og søæblet er lidt den her spralske person i familien, der har dresset sig op. Hen over den røde, runde krop, der er den nemlig dækket af knaldgule sugefødder. Og i enden af søæblet, der har den dens tentakler, som er lilla og gule og hvide. Søpølserne kan minde lidt om søanemoner, men faktisk så er de tæt beslægtet med søstjerner og søpindsvin. Søæblet har jo de gule rækker af sugefødder, og det er præcis ligesom at søstjernerne og søpindsvinene har deres rækker af sugefødder på underkroppen. Med dem der kan de bevæge sig langsomt frem over havbunden. På søagurker som søæblet, der er munden omringet af tentakler. Med tentaklerne der kan de filtrere plankton fra vandet, og så kan de stikke en tentakel ind i munden ad gangen og slikke den ren for plankton. Afføringen kommer selvfølgelig ud i den anden ende, og søpølseafføring har virkelig en vigtig funktion i koralrevene. Det er nemlig gødning for alle korallerne. Det har vist sig, at søpølserne i et koralrev på bare et år skider massen af lort, der svarer til hele 5 Eiffeltårne. Men faktisk så bruger søpølsen også sin numse til at trække vejret med. Den kan nemlig trække vand ind i numsen, optage ilt herfra og så lukke vandet ud igen samme vej. Det er et smart numsehul, og det er faktisk så smart, at nogle fisk og krabber flytter ind. I numsehullet der er de nemlig godt beskyttet, og samtidig så får de også mad herinde. Fordi når søpølsen den trækker vejret ved at trække vand ind i numsen, så kommer der faktisk også lidt mad med ind, som de her fisk og krabber de kan leve af. Nogle søpølser har faktisk endnu et trick i numsen. Hvis de føler sig truede, så kan de nemlig skyde deres indvolde ud af numsen, ud over deres fjende. Det skræmmer de fleste rovdyr væk. Men hvordan fordøjer søpølsen så, når den lige har hældt sin indvold ud over et andet havdyr? Bare rolig. Efter et par dage, så er alle indvoldene vokset ud igen. Jeg håber, I blev klogere på søpølsen og alle dens spændende finurligheder. Vi ses næste gang.